Nej, hvad så det alle sammen? Hvad så det alle sammen? Det er kompetent nu vi er. Og vi klapper det med Skyrus. Og i dag spiller vi Skyrus. Skyrus. Nej, Skyrus. Men Kåre. Ja? I dag er Skywars. I dagens afsnit af Skywars. I dette afsnit af Skywars skal vi i dag dræbe en kæmand. Har du et svær egentlig? Ja. I min buks? Nej. Du sagde den dummeste, jeg kender, mand. Okay, sørg lige for, at de andre ikke bygger ind, så står jeg bare lige og... Hvad laver du? Hvad er det, du har lagt? Jeg sørger for, at de ikke bygger ind, jo. Okay, Kåre, hjælp mig. For sat... Okay, han... Det var ikke noget. Han hjælper sig selv om der. Oh no, don't even try that. If you die, I will cry. Jamen, du dræbte ham rimelig hurtigt. Jamen, jeg havde skudt ham sygt mange gange inden, så... Okay, I'm very proud of you, my friend. I'm very, very proud. Jeg tror, han måske sådan noget... Halv to eller sådan noget inden. It would be hard for me to really comprehend how... Hvad? Hvad? Ham der er ikke død! Faldt han ikke? Nå, what the fuck? Hvor er du, Kåre? Jeg står her og hygger mig. Er hans ting et eller andet sted, hvor jeg kan tage dem? Aner det ikke. Ej, du kan da se fra satan. Nå, ja, der ligger et par butter derovre. Hvor? Ja, derovre på afsatsen. Åh, oh, der kunne jeg... Fandt du dem? Jeg fandt dem. Hey, helt seriøst, Nuffy. Fandt du dem? Du bliver nødt til ligesom at fortælle mig. Jamen, det gjorde jeg, Kåre. Kan jeg komme op? Det ved jeg ikke, kan du det? Altså, jeg spørger dig, er kysten klar? Ja, man. Østkyst hustler sig klar. Åh, oh, Bobby. Men fik jeg ham? Nej, det var dig. Ja. Nå, det var bare fordi, du fik ham. Okay, Kåre, kan vi lige splitte nogle af de ting op? Fordi... Hvilke ting? Alle de ting, du har. Jeg ved... Okay. Ej, så tvinger du mig til at gå ind og tage det hele, fordi der var en Enderpearl. Det er hvad jeg har af ting. Jeg har virkelig ikke bedre. Havde du, hvad hedder det, den der Bobby G? Hvad er en Bobby G? Ja, hvor jeg kan bruge de her levels. Nå, no, Anvil? Ja. Ja, den er over på vores ø. Jeg kunne ikke huske, hvad det hedder. En Bobby G er åbenbart ikke ordet, kan en jeg fortælle dig. En Bobby G. Nå, jeg troede, du sagde Bobby G. Nej. Jo, jeg troede. Jamen, det er dårligt troet. Har vi en enchantment table? Nej, det har vi af gode grunde, ikke? Fordi jeg... halvdelen af de mennesker, vi har dræbt, dem har vi skudt i Void. Nej, vi har ikke skudt nogen af dem i Void, har vi det? Hvad er det, du har gang i? Vi struggler nok i forvejen. Det var ikke med vilje, faktisk. Det jeg tror, fucking ikke tiden, mand. Hvor lang tid blev du poisoned? Sådan 2 sekunder eller sådan noget. Wow, and you cry every time? Kom, Kåre, kom. Kom, Kåre, kom. Kom, Kylie, Kåre. Hold min ryg. Nej, Kuba, lad være. Jeg kan ikke ramme, når du gør det der. Du kan ikke ramme alligevel. Jeg er faktisk old. Så don't blame me, brother. Don't blame me. Men jeg tror faktisk, at han har lavet en smart i en fart. Hey, en protein fart. Hey, Kuba, der er det en chance. For helvede, hjælp mig. Okay. Han er død lige meget. Så lad være med. Er det Skeletion? Nej, det var der ikke. Så det var never mig, say I'm bad with the bow. You are always, already blank with the hound. Hvad? Har du taget din anvil med? Nej, jeg har ikke nogen pickaxe. Nej, du er idiot jo. Nå ja, jeg er en idiot, for jeg har ikke nogen pickaxe. Ja. Jeg kan se logikken. Nej, det kan jeg ikke nu, fordi ved du hvad, jeg er blind. Nå. Kuba, der er ryg. Hjælp for satan, hjælp. Jeg tror. Nej, det skal du... Okay, du skal ikke hjælpe, Kuba. Hold kæft, mand. Nej, en teammate. Nej, en mate, der hopper i lavapøl. En lavapøl. Lavapøl, lavapøl, lalalalala. Tak. Han skal bare ikke have lov til at flygte. Ham har du, Kåre. Ham fucking har du, mate. Du har ham ikke, har du? Jeg ender på det lige, boys. Nej. Det er ikke rigtigt, jeg er så fast i en væg. For satan, Kåre. Og du har taget alt det ind. Hvorfor er det, at du er den dårligste til at dele? Havde jeg tid til det, mand? Nej, jeg blev sat til at jagte en eller anden gøling, mand. Ja, du skal være teammate, ikke mate på teamet. Okay, jeg prøver noget. Hvad prøver du på? At blive gravid? Jeg er fucking slowness, mate. Lad mig være. Du tog en af de der... Corrupted pearler. Pearler. Kom så. Nå, du er ikke i Void? Nej, jeg overlevede sgu da. Hvorfor siger du så, du var i Void? Jeg sagde, jeg hang ud over i Void. Okay, hvor mange enderpearls havde du? Jeg har 7. Du er en... Nå, du har lige fået dem, og... Jeg troede, du beholdt dem for tidligere. Og så jeg bare var stuck med ingenting.
Jeg tror godt, jeg ved, hvor den sidste er ud over ham der. Ja, jeg har også en det man kan. Han er under kontakt. Han er under verden, tror jeg. Nej, fuck. Jeg er under verden der. Der er du nede, super. God ender på. Nå. Vent, hvad? Jo. What the fuck? Hvad kan jeg sige? Jeg er bare the dab meister, man. Jeg dabber bare. Dabber i vold. Jeg brugte også lige 5 ender på at overleve, men jo jo, men du overlevede. Og det ja, er vi, og det er vi ikke glade for. Er du nede ham den anden? Ja. Så skal jeg lige hurtigt prøve at se, om jeg ikke lige kan få noget lækkert her, så jeg skal komme ned til dig. Vi er bedste venner, vi er bedste venner, han dør nu. Stakova, nemt, easy win. Fire kills, var det. Ej, lad nu være med at gøre dig til mere, end du er, ikke? Jamen, jeg kan jo ikke gøre for det. Det var en meget god runde. Vanvittigt. Det var faktisk nok faktisk bedste runde nogensinde. Jeg forstår stadig ikke, hvordan jeg har... Støb adventure, hvad? Jeg forstår stadig ikke, hvorfor jeg har så mange coins. Jeg forstår det godt. Jeg kan købe hele verden, god. Jeg kan købe en havelåge. Jeg kan købe mig selv. Så var en havelåge. Jeg kan også ikke med en havelåge. Jeg vil dø herovre. Havelåge kan ikke dø. Jokes on you, my friend. Havelåge er død. My friend from the other matter. Okay, jeg kalder det lige. Jeg tager bare den anden chest her. Nej, det gør jeg ikke. Det gør jeg. Åh, oh, det skal jeg lade være med. Jeg kalder det bare. Du er lidt for langsom, Bobby. Vil du have et svær? Wow. Det der vil jeg ikke. Ups. KVG! I vil dø, sviskemus. Ja, det er jeg sådan set også. Ikke? Lad være. Så der er ikke nogen, der har tvunget dig til at være idiot og løbe afsted, som en eller anden Tarzan i sine underbukser. Som en eller anden... Jeg dør nu. Lad være fuck, med det. Du er irriterende, Luffy. Hvorfor var det, du fik sendt mig afsted på eventyr? Hvad er vi lort? Wow, på. Hvad så? En sandwich. Ja, mig. Mit navn er Andreas. Vi er på fornavn nu. Mathias. Hvad så, Andreas? Det er fucking mærkeligt. Let's go! Vent, hvor? Nej, I... Okay, jeg prøver noget, Jeg prøver at være en gangster. Pff, hvis der er noget, du ikke er, så er det gangstativ. Nej, men jeg er fucking gangster, mate. Ej, det vil jeg nok ikke kalde mig selv, men jeg er i hvert fald på den her ø herover, og jeg er vanvittig. Og jeg er fucking vanvittig! Jeg er død. Jeg er død, Koma. Jeg er død. Hvorfor? Fordi at jeg var over på en ø, hvor at, jeg lige havde taget en ud, og sådan fik jeg ikke rigtig noget arme over ham. Så det var lidt ærgerligt. Lad være med at hoppe i vejret. Du kan godt tage dem, Koma. Det er nemt, det der. Det er nemt. Det er nemt. Wow. Det lækker sygt meget for mig. Du sprang bare. Du var sådan, blup. Jeg hoppede også, så det var ikke fordi... Nej, du var bare sådan levende, og så lige pludselig, så var du bare blup. Ja, det er som regel det, der sker, når man bliver tæsket og dør af det. Ja, men det er så sjovt ud, Koma. Hvad? Det er så sjovt ud. Lad være med at gå fuld retard igen. Nå, det er dig, der lige sagde, ja, Kova. Men ja. Vi er inde i min cage. Nikolas. Det tror jeg faktisk det er. Du er inde i Nikolas. Når du har fået med et chestplate, ikke, så holder du fingrene for resten. Ja. Sådan reglerne. Nej, Kova, split lige op, mate. Okay, bare i det mindste giv mig healing potion, så kan jeg godt klare mig uden. Hvorfor? Bukserne røg lige forret. Det gjorde det også. Hvordan? Hva? Det gjorde alt det, du gav mig. Det giver ikke nogen mening. Jeg pegede hen direkte på dig. Ja, men det landte på trappen, og så glitchede det åbenbart ud. What the fuck? Der er en, der er herinde. Der er en, der er simpelthen og gemte det lige inde i kirken. Han gad simpelthen ikke. Skal vi? Skal vi, mate? Vi gik hver sin vej. Oh, han er ikke mere. Jeg har fået en dejne. Jeg har fået mig. Jeg er også en dejne. Du er en dejne. Du skinner i hvert fald lige så lyst som en diamant. Jeg fik en. Med kylling, en diamant? Med et kyllingespid. En kyllingspid? Jeg har dræbt en med en kyllingspid. Jeg var lidt for hyped omkring et kyllingspid. Kuba, kom! G! Kuba G! Oj, nej, jeg slog dig. Nej! Er der en gut her? Jeg er ramt. På selvtillid. Slå ham ud! For fanden da! Jeg er protosvensk! Okay, super. Kuba! Ja? Jeg er bare baseballmanden. Jeg går fuld baseball på den her. Nå, har du det, kid? Jeg går baseball på din bit. Nej, hvad? Jeg bliver bare spam-klikket. Åh, kom og hjælp! Han... Åh, no.
Ja, selvfølgelig har jeg baseballkittet god, ellers havde jeg ikke sagt det. Og klar, han får, han bliver tyret. Åh, oh, nej. Jeg var så klar, men det så ikke ud til, du var. Jeg var fuldt klar, jeg havde bare ikke noget liv. Åh, det er fantastisk. Hvorfor går du fuld svensk over? Det er sgu ikke fuld svensk. Jeg skal give dig fuld svensk. Ja, nu er jeg en fuld svensk. Som lød som en dansker. Det er en dansker, hej jo. Det er fordi, når svensker de er fulde, så snakker de dansk. Nå, det giver mening. Nej, det giver faktisk overhovedet ikke mening. Hvor, jeg skal tage tingene 30 gange, inden jeg får dem. Hvorfor? Det er ligesom, når man går i skole, så skal man også lige tage den samme test 30 gange for at bestå. Hvad? Hvad? Ja, det ved jeg ikke. Lad være at spørge. Lad være at spytte mig i halsen. Ej, nu for det mærke. Hey, Kuba. Ja. Der ryk. Ja, I kommer til dig. Jeg løber! Jeg kommer til dig, Sigurd. Jeg hedder Sigurd, ikke... Sigurd, man. Hov, hvad laver du? Hvorfor slår du mig? Det gjorde jeg heller ikke. Han overlevede det der. Skal jeg lige gå ned og smæk ham ind? Smæk ham ind! Smæk ham ind! Lå! Okay, jeg er død. Gå, hvad, jeg er færdig. Jo, jeg er fucking færdig, mate. Nej. Jo, sgu da. Ja, og jeg har strength, og jeg har absorption, og jeg har healing, og... Hjælp! Berit? Åh, Bobby! Han angriber! Ja, Bobby. Du dør til en fucking creeper, mate. Jeg tror ikke, den gav så meget skade. Det er dumt, Kobe. Han rage-quittede. Nej! No! Jeg er færdig. Han rage-quittede? Hey, hvorfor faldt du i vøjet? Fordi jeg blev skubbet. Det skal du lade være med nu, for det har vi snakket om før. Hvad er det her for en map? Nå, det er også blevet mumificeret. Jamen, det tror jeg faktisk de fleste er. Du er en mumibjørn. Ja, hvad? Jeg tror, det er en trold. Det er en trold, da. Nej, jeg er en bjørn, så. Vent, nej, så det er slet ikke. Jo, det er det. Jeg troede, han var oppe frem. Det var, fordi det var mørkt, men nu er det bare on the dark side, eller the light side. Hvad prøver du at sige til mig? Jeg ved det ikke, hvor. Jeg prøver at sige det. Jeg prøver at snakke, og det kan være svært en gang imellem. Gang imellem, så ville man ønske, du ikke snakkede. Jamen, det kunne jeg godt forestille mig. Andre gange, så ville man faktisk ønske, du gav lyd fra dig, så man kunne vide, hvor du var, og hvor du befandt dig i verden, så man kunne være sådan rigtig, han er lige her, og bips. Synes du, det der er sjovt, Nuvi? Halloween prank! Halloween prank? Din mor er en Halloween prank? Jeg ved ikke, hvordan det skal forstås, men fuck dig. Jeg håber, du falder en rund sav. Okay, jeg er ved at dreje. Oj, jeg har sat en. Åh, it's lit! Jeg har sat en på ild. Fuck, du er bare sej, mand. Jeg er fucking sej. Seriøst, må jeg få lov til at clean flække. Up! Clean up! Clean up! Right. Wow, ikke clean up. Anti-clean up. Kuba! Nå, ja. Hvad er anti-clean up? Det er, når man ikke bliver... Det er, når man selv bliver cleanet op. Kuba, jeg kommer tilbage på vores ø. Der okay. Du ikke. Nej, jeg døde, jeg faldt lige for lang tid siden. What the fuck? Jeg sagde det til dig, du er bare løbet, mand. Du er bare en chihuahua uden en hale. Hvad er det? Det er stadig en hund. Ja, det. Jeg skulle lige til at sige, hvad er det så, men det er selvfølgelig bare stadig en hund. Jamen, har du aldrig nogensinde læst Pelle Haleløs? Nej. Altså, jeg ved godt, han ikke var en chihuahua, han var en kat, men essensen er det samme. Du kan godt lide hunde, men du kan ikke lide kattekoper. Du kan ikke sige, at det er det samme. Nej, jeg sagde, essensen er det samme. Jeg sagde ikke, at det var det samme. Der er markant betydelig forskel. Altså, svarer jo lidt til, at man sammenligner rosiner med vindruer. Nej, rosiner og vindruer, altså. Med Schweiz. Rosiner og vindruer, siger jeg til dig. Kuba! Ja, man. Nej. Backtrack. Lad mig skyde. Okay, gud, du er idiot. Nej, jeg styrer på den. Nej, du er død. Ja, jeg er død. Jeg sagde, at vi lige gik baglæns engang. Nej, du kan ikke sige det, når jeg er halvvejs til... Vi krydsede en anden på broen! Ja, det gjorde vi! Det var så meget, vi... Hvad får man, hvis man krydser Øresundsbroen med en folkevogn? Det ved jeg ikke. En tur til Sverige! Du er idiot. Forudsat, at man kan få Danmark til Sverige. Hvis man kan den anden vej, så får man en tur til Danmark. Min hund jagtede folk på cykler, så tog vi cyklen fra den. Ej, nu du brugte den joke så sent som for et par videoer tilbage. Jeg synes stadig, den er fantastisk. Ej, nu hvis der er noget, så er det fantastisk. Min chest. Du må godt tage den anden. Ja, den har du taget. Ja. Yeah. That's why you must take it, yes. Og du tager ting, du allerede har. Du er en bums.
Du er faktisk en decideret bums. Kom nu, Kora. Du er så langsom. Hvorfor er det, du så... Åh, halløj! Kora! Kan jeg ikke blive sur på mig over det der? Jo, fordi du også stod. Kora, vi startede med at være så gode, og nu er vi bare lort. Men jeg sagde jo også, velkommen til The Derby Adventure. Altså, så indikerede jeg også, at vi ville tabe resten af vores spil. Ja, okay. Så er det okay. Så er det okay. The Derby Adventure. Miss it. Hvorfor er det julemaps? Ja, det er ikke et julemap, det er bare sne. Nej, det er et julemap, der er juletræ. Har du nogensinde været i Canada på en sommerdag? Ja, der ser sådan. Nej, præcis, der findes nemlig ikke sommerdag i Canada. Heyo! Hvorfor er det en heyo ting det der? Det ved jeg ikke. Hvorfor er du en heyo? Heyo. Heyo lo. Du er en heyo lo. Heyo. Du er J-Lo. Jeg blev ramt i luften. What? John? Pas på ryg. Ja. Hjælp mig. Hjælp mig, ja tak. Kan jeg få det chestplate? Nej, det kan jeg ikke. Okay. Okay, fint. Jeg flygter. Jamen, jeg blev skubbet op i en sten. Hvorfor? Ikke en god sten, bare en ubehagelig sten, sådan lige mod ryggen. Ubehageligt. Jeg døde af det. Fucking speed build, mate. Oh yeah. Ham der, han er færdig. Han er så færdig. Godt flæsk dem begge. Nej, to, det kan jeg ikke, for jeg lægger fuck om. Ja, du kan ikke komme og bruge lag som en undskyldning. Okay, kom. Nej, du kan ej. Jeg stod og slog på en, der stod helt stille, og det næste sekund, så var han bare fløjet 5 meter til højre. Som udgangspunkt, hvis du ved, du har en masse laks, så sæt det på køl. Nej. Du er idiot. Nej, jeg er Mathias. Men hvis du ved, du har en masse lag, hvorfor gør du så, som du gør? Er det her map nyt? Ja. Du kan ikke bare sige, ja, så køligt, når det er, jeg lige har fået fucking en åbenbaring om, at der er en ny map. Ja, mate. jeg troede, at jeg var rigtig oplevet noget. Nej, det er for! Far for får, for. Nej, Mathias, får ikke får, far for får. Men hvad? Har du set det får? Nej, jeg har ikke, mand. Hvorfor skal jeg kigge? Jeg er lige i gang med noget, altså. Kuba, jeg har brug for hjælp. Det kan jeg lige så godt sige. Åh, der er får! For helvede! Du gik ind foran min potion, mand! Heyo, bagui! Kuba, giv mig noget armor! Okay, lad være med det. Jeg har ikke noget. Du, Kuba, kom herover. Kom, Kuba, vi går ned. Bare kom, vi går ned. Det går ned i dag. Klar, vi har ham. Vi har det med. Jeg smider på butter til dig. Oh. Du, ja. Ja. God timing. Fuck. Klarer du den? Nej, jeg ved ikke, hvad jeg laver. Nu, for jeg blamer lidt dig. Hvad? Hvad er det, du ikke forstår? Jeg blamer lidt dig. Hvorfor? Så er der ikke mere til den historie. Jeg blamer lidt dig, og sådan er det bare. Jeg tager en blæ på hovedet. Okay. Så ved du det. Okay, jeg tror, jeg bruger et nyt kit. Det er ikke vejen frem, det der. Hvad har du valgt indtil vi er bare baseball? Ja. Yeah. Nice. Jeg kan godt lide bare til. Nu tager jeg armor. Nej, jeg tager... Ved du, hvad jeg gør næste gang? Nej, hvad? Så tager jeg ikke armor. Overlig. Ja, du er idiot. Hvad? Jeg kan godt lide dig. Okay. Du er min babe. Nej. Du tager seriøst Mojaffa Joe's BMW. Det vil være fint. Det ville være Fifi Jørgensen. Fuck. Ja, jeg har noget til dig. Hvad har du til mig? Nå, ty, mate. Du er da gavmild. Nej, jeg er ty. Du er ristet. Du er tosset. Jeg er ristet med brød. Med løg. Jeg er ristet med halløg. Hop ind for satan. Kuba her. Wow, Johnny G. Lugter af lidt af ski. La. Hopper du Void efter ham? Nej, jeg hopper sgu ikke Void efter ham, det ville da være tost. Har du fået ham derovre? Nice, Kuba G på landshold. Nice. Kuba her, se, det havde du ikke gjort. Jo, jeg havde da givet dig det, hvis vi havde haft tid til at give hinanden nogle gaver. Det havde du ikke lige gjort, det der. Hvorfor vi egentlig ikke? Hvorfor er kyllinger? Det ved jeg ikke, hvad ønsker du dig i julegave? Tofu. Jeg skal nok give dig tofu, så. Nej. Eller vil du hellere have tre fu? Ja. Ja. Kuba, lad være med at dø. Jeg dør ikke. I will never die. I will die someday. Someday we will all die, my friend. You are not my friend. My brother. Kuba, vi bliver nødt til at gå sammen. Jeg er lige ved siden af dig. Hvor er du hen? Jeg var lige ved siden af dig, mand. Så vender du op. Nå, hej. Men du er en John. Jeg er en Foo Fighter John.
Vil du have Diamond 2 Sharpness? Kom her. Ja, tak. Men kom her ind og giv mig det. Diamond 2 Sharpness. Giv mig det hårdt. Okay, lad være med det. Lad være med at give mig det nu. Sådan der. Dø med dig. Var det mig, der slog? Nej, GURA! Du har Enderpearls. Ja, ja. Men dem bruger jeg da for sent. Altså, jeg er Enderpearlet op fra Void 3 gange på en tirsdag. Ja, men jeg er langsom til at scroll. Vind lige den her for os. Kom, du dør. Ja. Hvorfor sagde du ikke, han var der? Fordi at jeg sagde det. Jeg var jo lige i gang med at prøve at se, om jeg kunne finde noget liv. Jeg havde 2 HP, 3 eller 4 eller sådan noget, og så var det bare bam bam bam, søs julerejse, så var jeg død. Jeg ved ikke, hvordan jeg kunne blive slået bagfra, jeg kunne. Okay, simpelt. Personen var bagved dig. Ja, men hvorfor var han det? Hvorfor var der ikke nogen, der holdt mig bagved? Du var lige bag mig. Besvaret. Fra min side af. Men det her med Kova, der har vi været gode før. Skal vi være gode igen? Skal vi være gode sammen? Lad os lige være gode sammen. Jeg føler ikke rigtigt, at vores teamwork er eksisterende, og jeg kan ikke lide dig. Rigtigt. Det jeg bekræfter lige. Må jeg få pil? Jeg har bu. Ja, du må også godt få diamond sværd. Teammate. Samler jeg det selv op? Ja, du samler selv op, din fucking nar. Du har det sgu da allerede. Nej, jeg har ikke. Sådan du har det godt. Teammate. Okay. Okay, jeg satte så... Nej. Har du et... Har du... Ja, okay. Ved du hvad? Jeg lader min anvid... Jeg har min anvid på mig og min bog. Fordi jeg satte så benhårdt på, at vi får nogle af dem her. Så jeg gider vi får dem alle sammen, bubber. Så jeg gider ikke... Hvorfor har du ikke armor? Fordi du har fucking det hele. Nej, jeg har ikke hjelmen. Du har Helmut Hansen, det går lolo. Ham der er død. Ham der, han er død. Han har minimal HP. Minimal HP stat. Dræb ham. Dø ham. Dø ham. Du stjæler bare clean up. Wow, Koba. Du clean... Ej, du kan ikke komme og sige, at du ikke clean up, mand. Koba, den ene havde jeg skadet ned til 2 HP. Ja. Og ham tog du. Okay. Kan jeg få noget armor? Har du nogle bukser i overskud eller sådan noget? Ja. Wow, sølvbukser, og så er du bare sådan en rigtig wow. Super. Det er en wow-faktor. Det er guld. Velkommen til wow-faktor. I dag, så skal vi simpelthen fakturere en wow. Wow. Du har lige fået speed 2. Sindssygt, mate. Skulle det være en anden gang? Ja, gerne. Jeg har også en potion mere, så det kan godt blive en anden gang. Vi laver skyld på din skyld. Hey, de herovre, de har ikke taget chesten, fordi de havde nej, mener du det? Nej, det har de, men de vil hellere have guld ting åbenbart. Det er lidt mærkeligt. Det er faktisk lidt mærkeligt. Kom, Kova, ind med mig og dig også. Du må gerne følge. Dig og mig og vi to. For altid. Vi ændrer sko. Jeg har ikke nogen blocks. Til det er åben ro. Nu fik I ikke stå. Wow. Hvad laver du? Jamen, du bygger dårligt. Det laggede bare. Det laggede helt eksempel. Okay, nu. Men vi tager ham her, fordi han har vanvittig gear. Så ham tager vi. Det er rigtig godt. Stærkt. Var det mig? Jeg havde ikke lige forventet, at du også ville hoppe efter ham i Void. Det var... Vent. Okay, på min skærm var jeg langt foran dig. Jeg forstår ikke, hvordan du kunne slå ham. Har du WeChat igen, Kobe? Jeg er død i hvert fald, lad mig sige det sådan. Er du død? Ja, mand, jeg er død. Ja, mand. Ja, mand! Er han low? Rikke, ja. Er han low på din bro? Shit. Oh shit. Er det fordi, det lagger, du dør nu? Nej, det er bare fordi, at han er bedre end mig. Og fordi du lagger, ikke? Nej, det er lort! Du er rigtig dum, Jørgen, det der. Nej, jeg er god. Men et eller andet sted, så er jeg stolt af dig. Inderst inde, Nufi, ikke? Nufi-musen, så er jeg stolt af dig. Kan man lide Nufi-musen? Du kan stå på egen... Han der er færdig. Han er færdig. Han er fucking færdig. Hvor meget håber jeg om? 9? 12,5. Det var rigtig flot. Du havde mega mange ender på, tager du ikke? Jeg tror ikke, jeg havde nogen, nej. Du gad bare ikke give mig dem. Hvorfor skulle jeg have haft ender på? Jeg har ikke engang taget nogen kister. Kister? Hello everybody, my name is Kirsten. Okay, Kirsten. Mit navn er Bo. Hvad? Bo? Ja. Bo? Er dit navn Bo? Bo i en træsko, vent. Jeg tror måske, at jeg laver en dirty her, Kobe. Nej, det mener du ikke? Jo, det er faktisk en dødssynd at sætte protection 3 på Iron Chest Blade, men nu det er det ikke virkelig. Wow! Og så bliver de selvfølgelig refyldt nu. En refyldt reform. Og så får du en diamond chest blade. Wow! Med protection 4, sharpness 4, hvad mærkeligt. Jamen, det kunne være lidt lige meget det, jeg har lavet nu, kan man sige, ikke? Jeg vil bare lige sige, du er altså op imod Jürgen Grebien. Jürgen Klopp. Eller Jürgen Grebien 2. Ja. Okay, cool. Du er op imod dem. Det er jeg super glad for. Er du stolt af mig nu? Super. Super stolt. Jeg er ikke super stolt af dig. Nej, det kan jeg godt forstå. Fordi du er super ringe. Måske skulle jeg få et Sharpness 4 sfære. Ej, lad nu være. Du falder alligevel i for et. Hvad nu er jeg, Kroge? Du ved, det gør ondt. Det er sandt, det gør ondt.
Du ved det går ondt at falde i voice. Jeg tror faktisk ikke, det er så smertefuldt. Kan jeg hoppe over de her ting? Jeg magter ikke få dem igen. Hvorfor smed du dem så der, din fob? Jamen, det var super gennemtænkt. Super gennemtægtigt. Er de to mod en, eller? Nej, det er to hold, så de er imod hinanden. De kæmper, så hvis du kommer op og clean up... Nej, okay, den ene han er ikke mistet noget liv, så det er måske svært. Ej, men ham clean up'er jeg alligevel, mand. Okay. Jamen, det er... Okay, han er ligeglad ham der. Han giver ikke en fuck. Han virker lidt gusten. Han giver ikke en fuck. Han fik også 8 kills. Han virker gusten. Ej, han var sådan en pæn klam, ham der. Men du ved godt, hvad det betyder, ikke? Det betyder, at det her det er det sidste spil. Det er det sidste spil. Og ved du, hvad det betyder? Det betyder, at det er det sidste spil. Det betyder, at når den her er slut, så er vi færdige. Så er videoen slut. Prut, finale. Så er videoen prut. Nu finder lagt en kabale. Åh, prut. Du kan lugte prut af svensk også. Jeg prutter svensk. What the fuck? Det kender du godt, ikke? Jo, super meget. Super Mario. Nej, wow, Kobe. Du er bare en G, du er. Har du et diamond sværd til mig i dag? Nej, jeg har sådan en her til dig. Kan jeg putte sharpness på den? Jamen, det er anfaldet noget. Okay, jeg går all in på sharpness sværd. Hvad laver du? Jeg vil bare se, om du kan ryge vøjt af det. Kobe, lad lige være med. Hold lige den der væk. Hold min skak. Hold min skank. Jeg skulle lige til at sige det, men det synes jeg faktisk var lidt upassende. Du er upassende. Du er dum. Du er i hvert fald idiot. Det der, det vil jeg lige ignorere. Nu, for jeg tror lidt, det er dig, der gjorde det. Det er din skyld. Ah! Hulk smadrer alt. Det var og det. Så er der Nufi. Der ligger et diamond shard, en svær lige ved siden af dig. Hvor er det chestplate, han havde? Det ved jeg ikke. Det forsvinder for evigt. Nej, det er ikke. Ligesom mig, der er faldet for et. Ud! Kan jeg skubbe ham ud? Ja, det kunne du da. Nice. Han faldt lige så meget void, som jeg gjorde. Hvor er det diamond chestplate? Det er der ikke. Men jeg dræbte ham lige her. Ja, så er det faldet ud over. Hvordan? Jeg ved det ikke. Ligger der og faldet ud over kanten? Kurve Havre. Havre fra os. Havre fra Laura fra os. Men jeg ved ikke, hvordan jeg lige pludselig fik en masse ubegrundet selvtid, og troede, jeg kunne lave et parkour hop. Ej, det er dumt. Du har aldrig nogensinde kunne lave et parkour hop i hele dit liv, mand. Ej, det er faktisk løgn. Jeg er faktisk blevet bedre til det. Sharpness 3. Nu giver jeg slag. Wow. Det føler jeg faktisk er imod lov og reglement. Kaster du lige jump boost? Hvad? Jeg shiftede! Godt være, jeg var dum, men det der, det var fandme værre. Kommer jeg shiftede? ja, men du gik ud over en slap. Altså, du gik fra en fuld blok til en slap. Så faldt du ned. What the fuck? Nu, det der, det er fucking dumt. Det kan godt være, mit var dumt, men det der, det var kraftedeme endnu værre. Ja, det vil jeg faktisk gerne indrømme. Fordi jeg prøvede i det mindste, du var sådan en. Jeg opgiver bare. Der er ikke noget at leve for. Nufis bedste ven, KVG, er ikke længere iblandt os, altså. Wow, det var for mærkeligt. Ja, det var faktisk lidt mærkeligt. Men det er fedt nok, du tror, at du er min bedste ven. Lol. Kommer du herop? Hvor er du? Nå, er du klar? Ja. Jeg har altid været klar. Vi vil gerne sige tusind tak, fordi I kiggede med på den her video. Hvis jeg kunne lide den, hvis I kunne tænke jer at se mere Skywars med The Derp Masters eller et eller andet. Vi er i hvert fald ikke så gode. Så smid videoen en like, smid også hjertens gerne en kommentar. Hvis der er nogle udfordringer eller lignende, I kunne tænke jer at se en kommende video, smid det som en kommentar. Og så er der ikke så meget andet, så vi ses næste gang. Hej. Hvis du godt kunne lide videoen og kunne tænke dig at se en, der minder om, så klik det øverste billede over til højre. Men hvis du godt kunne tænke dig at se noget andet inden for Minecraft, så klik det nederste billede over til højre. Og hvis du også skulle være til noget andet end Minecraft, så klik ikonet over til venstre. Det er et link til min second channel. Nu er der også travlt, hvis du skal nå at klik. Klik nu!